Teodor hat ihm mal Equipa wie sehr über die Klick. Schon die Fantastische Lille und die Herr und so. Aber der Vernehmen, der ist aber ja Lille und wie. Die Farben, so schuhe Lille und Lille, der Schock am jetzt hier. Und dem, der ist halt der, der war ja schon Hilde, ja. So nun Hilde, ja, so nun ist doch, die kommen so hier und dann kommen sie wirklich lang in die Blue Frau. Ja, oh ja, ist doch was, ja. Oh, Por el dedo, voy a no ver que acá te pedo. O ver en que de fuera se fue aquí. Así que me dio una... No, no, era... Uy, que nos cago en aquí, que lo hondo, o sea... Que la soja, que se fue el fuego, una piba, que... Se fue de virma. Que lo más bien de vincen. Dizá que eso, so, que eso sí, ver vincen, para que es escrito. So, como la... En que un camarada, me quente, pisa, las nanque, las luces, de todo. Ikke så åben og lige få en kop kaffe. Så sagde jeg, nej, jeg har ikke tid til, jeg skal til hjem. Jeg har en hel masse andre ting, jeg skal hjem og lave. Så nej, de duer ikke rigtigt. Så ellers tak, sagde jeg så. Og så gik jeg, så gik jeg, så lavede ekstra film og ekstra ting. Så er det også meget vigtigt, at de bliver sådan, så man gerne vil have det. Så, ja, og så... Ja. Og jeg tror bare, jeg vil sige... Næsten helt klart. Det er niveau. Ja. Så sådan tiden jo bare. Ja. Så det var fint nok, at politiet også går ordentligt de særste, for det hele tiden skal være superhelt og superhelt. Der hele tiden skal ordne de problemer, som vi mennesker indsætter. Så det var rigtig godt. På den tid, altså, i hvert fald. Så fantastisk og strålende af dem, som man nu helst gerne vil have det. Så det er jo super godt. Ja. Ja. Så lige om lidt, så siger vi til den nye dag. Ja, det tror jeg heller. Jeg tror også, I må hellere komme hjem og i seng og få en god nattesøvn. Så, ja. Men pas på derude. Der lurer far over alt, og det kan også være krokodiller i farvandet, så pas på dig selv, hvis jeg... Nå, går I alle sammen redde? Nå, det var bare synd, for jeg vil bare lige sige, at det er fantastisk at se jer som publikum, og fantastisk som skuespiller. Ja, yeah. Det har været sjovt og en rigtig dejlig underholdning, og underholdning en rigtig god film. Så det er fantastisk, når man endelig kan, når man vil underholde en god, fantastisk film. Så det er fantastisk. Så jeg håber, I kommer godt hjem og